Ja, vi står her og... Hundervis af fiskedrik. Så over det hele. Og så er det her, der er småt, at det samtidig er. Nå, kommer ned i bæret siden, vi ser, der var en hen. Vi kan da bare holde ind hernede, hvis der... Ja, det gør vi. Vi holder lige ind lidt. Skal vi ikke det? Nu er vi lige at tage en lille pause. Så kan vi også få en spøs. Så travlt har vi jo heller ikke. Vi stander rigtig. Kom hjem, så ligger her. Og her, ja. Det er en voldtid. Ja, det tror jeg faktisk, det er. Det er en hæbjerne. Ja. Det så han lige før, vi skal have sangen frem. Det er det. Han er som bare fuld. Han er to på helt over. Og der er Jens, der er også. Ja. Og en der. Kan du også sige, han er over? Har du ikke været afsigt? Kommer Jens mere ud? Du har fisk hele dag. Kun der. Hvad er næbber, de går derhen? Hej. Hej. Nå, der var ikke 2-3. Samtidig, der er længst henne. Så er det? Nej, morfisk. Okay. Prøv at se, det er ham, der er på på sangen her. Hvis det er, han får den op. Ja. Så tager jeg sikker på samme kæs her. Prøv at se her. Ja. Det er sådan noget. Shit. Ja, det er det. Tak for lige det. Det er nok lige det, du siger. Jeg kan ikke fiske. Det er ikke jobbet til den, der kommer her. Nej, det er den anden, der holder. Det er den anden, der holder. Der er to. Der er to. Det var da også fint, siger. Der er en tilbage. Der er den langt væk, der er en lille. Det er da nogle fint sild i hvert fald. Ja. Først skal nogle sildes her. Han tænkte, kommer hun her på. Sidst kommer makrelen. Han kan godt sige her. Ja. Stemmer fælde makrelen. Ja. Kold er balken, så kommer. Ja. Ej, ja. Han er småt, den der kommer. Det er ud. Ja, det er en stor tag. Ja. Jeg tænker at lægge åben brejsag, der er mange gange, når det er, vi kører et lyst, så bliver du på det også, når vi kommer. Så går vi ud i en lille stykke nogle gange. Ja. Så får vi den stykke rundt af vinden. Ja, ja. Det er helt vildt. Ja, den får vi. Ej, det gik ikke. Ej, det er også vildt. Det er ikke rigtig træk. Det er ikke rigtig træk. Ja, det er godt. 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 Det er godt.
Ja. Sand her öken. Jag bara gett mig hört, jo. Det är salt. Mm, tänk. Man har ju kört över någonting. Ja. Sjuk. Ja, alltså. Helt kusten upp. Det är en år för en. Hej Nordsjön! Ja. I Danmark är det bästa här år. Bästa här. Nej, på sig det. Ja.